jeg startede jo selv på kurset, inden jeg selv kom videre som model inden for modelbranchen. Og jeg hørte om Helle gennem min farmor, fordi de gamle veninder. Og så begyndte jeg derude og gik der selvfølgelig sæsonen ud. Og brugte så mine første billeder til at søge ind til dem, hvor jeg så kom ind på de billeder.